Vil du forklare helt præcis, hvad de piger, du ansætter til din villa i Rungsted, de laver? Ja, hvad de laver. De laver for eksempel, de her morgenbolddamer, der er jo nogen, der bliver chokeret med, de bærer faktisk boller om morgenen, især når vi er sådan i områder som Aarhus, hvor man ikke kan få friske rundstykker til sin morgenmad. Jeg får gerne morgenmad ved 3:30-4 tid. Det er altså rent praktisk opgave? Ja, det er rent praktisk opgave. Jeg vil da ikke helt afvise, at det måske lejlighedsvis lykkes for en eller anden at forføre mig. Okay.